Det har været en ganske almindelig øvelsesaftensejlads, hvor besætningen møder op, og ud fra de uddannelser og baggrund, de har, tager vi ud og træner og øver de ting, som de beskæftiger sig med normalt har. Og i og med, at besætningen den består af specielle funktioner, som navigatører, motorfolk, radiofolk, sygdomsbehandlere, brugmester osv., så er det et spørgsmål om at bruge den aften på at komme ud og få lagt en eventuelt en lille øvelse ind, hvor man får pudset tingene af, som man nu har. Og det er det, vi har lavet i aften, og det er ikke fordi, det er så forfærdelig lang tid, men når vi har 2,5 time effektiv øvelsestid, og der er 10 funktioner, der skal tilgodeses, så bliver det ikke det hele på en aften, men i og med, at vi sejler en gang om ugen, så prøver vi at komme rundt så godt, som vi nu kan. Så. Og i aften har vi jo været ude, og vi har lavet lidt bjergmærse og nogle gummibådsøvelser. Vi skulle have haft en helikopter i aften, men den var låst fast. I og med, at der var en anden helikopter over i Roskilde, der var gået ned, så de kunne ikke få lov at tage ud og lave øvelser med os. Men det blev så til noget alternativt med mopbåden, som du så selv lige fik lidt glæde af. Og ja, med lidt forlægning, en times forlægning hver vej, så går en aften ret hurtigt. Men det er sådan set det, vi har lavet i aften.